Okay, 3-4. Jeg troede, det var en flue. Jeg er ikke skide god til video responses. Tøser, tak skal I have for jeres fantastiske lille video, hvor I sådan set ikke laver andet end at svine mig og Brian til. Sådan kan det jo gå. Det er min anden channel, det her, for ikke at gøre jer forvirret. Men det er fordi, jeg vil ikke blande mine video responses med mine, almindelige vlog-videoer. Nå, fuck det. Drastrup her, jeg kan jo kun tage alle for min egen sag, men jeg vil altså godt lige have lov til at sige, at som jeg også har skrevet i kommentaren lige hernede, har jeg faktisk lavet videorespons, men jeg ved ikke rigtig, om det fucker op eller noget. Og så en anden ting, det videorespons, jeg har lagt til mig nu, det kan jeg ikke se. Jeg har ikke fået noget, jeg kan godkende. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg også har lagt den på Brians, at det så er ham, der har videoen. Jeg tror kun man kan lægge et respons til én kanal, så skal man lave 2 videoer, og fik om det ikke. Tak for straffen. Det ved jeg sgu ikke helt rigtigt, om jeg kan klare, fordi at ja, at lave kage eller at bage, altså, det ved jeg da ikke. Altså, det kan jeg da ikke bare gøre. Eller det skal man da. Man skal have et kursus eller noget, ikke? Eller det ved jeg ikke. Det må jeg jo lige brain om. Nu har jeg 14 dage. Må ikke jeg kan lave et eller andet fis op og lade ud af det. Så vil jeg godt lige have lov til at sige, at jo, jeg nyser. Jeg gjorde det altså i mine hænder. Og det var bare kødsovs. Det sker der ikke noget ved. Det skal have meget høje temperaturer, og så bliver det helt godt igen. Så bare roligt, det skal nok gå. Det er sgu da svært det her, fordi det er jo one take, og nu skal jeg sende det afsted og sådan noget. Håber det er okay, og lyden ikke overstyrer helt vildt, selvom det ser... det ser vildt ud det her. Tak for videoen i hvert fald. Tusind tak, og fedt, at I lige gad at lave fis og ballade. Stor pris, og skål her på en ganske almindelig fredag. Klokken er vel 12 eller noget. Jeg siger i hvert fald tak. Super. Hej hej.